Nicolis, du er jo dommer ved, er det ikke byretten Jo. i Horsens? Det første spørgsmål, det er magtens tredeling. Om du sådan grundlæggende synes, ideen om den er god, altså det der med, at man har nogle forskellige instanser i samfundet, der egentlig er uafhængige af hinanden, men stadigvæk lidt bliver styret af hinanden. Ja, jamen det synes jeg. Altså, jeg har jo startet med at lære om det. Man siger også folkeskolen, ligesom som så mange andre, han har sagt. Og det synes jeg, fordi jeg synes, det er jo vigtigt. Det er jo en forudsætning for vores demokrati også. At der ikke er nogen, der også sidder med for meget magt, så vi holder ligesom hinanden i skak. Så det synes jeg er helt afgørende. Det er meget vigtigt. Og der er jo nogle gange sådan en diskussion om, at hvis lovgivningen de går meget langt og detailregulerer, det er jo en af de store diskussioner, der er for tiden. Så kan man sige, at hvis de regulerer ned i virkelig små detaljer, så efterlader de næsten ikke nogen muligheder for domstolene til ligesom at foretage en konkret vurdering. Og nogle gange så viser det sig også, at noget lovgivning, som de har lavet, at det laver de så om bagefter, for det viser sig, så hvis nu er de alligevel kommet for tæt på det, der egentlig er domstolenes område. Ja. Men man siger jo det der med, at alle er lige for loven. Jeg synes jo, det passer, altså fordi, altså jeg kender dig, eller jeg kender dem jo ikke, men altså jeg har hørt om historier med sådan nogle svage personer, der måske ikke altså, har råd til en god forsvarsadvokat og sådan noget. Altså er det noget i sådan... Altså jeg mener, at alle er lige for loven. Man kan sige, at nu er der jo forskel på, om det er civile sager, eller om det er straffesager. Altså civile sager, der tænker jeg på tvister mellem for eksempel to borgere, eller en virksomhed, eller en borger og en myndighed. Altså det kunne jo være en, der vil anlægge en sag mod kommunen, eller sådan noget. Men i begge tilfælde, så har man jo mulighed for at få en advokat. Vi har sådan et system i Danmark, med at man kan få fri proces. Så hvis man ikke har kan man sige, økonomien til selv at betale en advokat, så kan man søge om at få økonomisk hjælp til det. Så som udgangspunkt, så tænker jeg, at alle de er lige for loven, og ellers så vil jeg også sige sådan, at hvis man nu stiller op, og altså det er jo også sådan, hvis vi skal være meget ærlige, at ligesom der inden for så mange andre fag, så er der jo også nogle advokater, der er bedre advokater end andre. Og det er selvfølgelig nok også sådan, at der er nogle af, hvad kan man sige, de store fine advokatkontorer, de har måske nogen, der er særligt specialiseret i nogle områder, og det kan jo være en fordel, hvis det er en speciel slags sag. Og hvis man har sådan en advokat, så kan man da måske godt være lidt bedre stillet end en, som ikke har den store erfaring inden for et eller andet område, men som har taget sagen alligevel. Og der er det jo så, at man skal sige, at dommeren kan jo også ligesom juraen, så der bliver man måske den, der sikrer, at der er lighed for loven, ved at man ligesom... Det er jo ikke fordi, at man blander sig i, hvordan sagen bliver ført, men man afgør jo alligevel sagen ud fra altså, de regler, der er. Uanset om man kan sige, at man tænker, den advokat, det kunne han måske godt have gjort på en anden måde. Ja. Men altså, jeg mener, der er lighed for loven. Jeg vil ikke sige mere om det. I straffesager, der er det jo sådan, at det er en anden slags sager end de civile sager, fordi i civile sager, der må man kun lægge vægt på det, som parterne ligesom er kommet med. Hvis en straffesag, hvis vi nu siger, at anklagerne, de har faktisk også sådan et objektivitetsprincip, om at de, når de starter en sag, så har de jo allerede taget stilling til, om de mener, at det skal føres en domfældelse. Hvis de mener, at beviserne ikke er et sted, så må de slet ikke starte sagen. Så i princippet, så skal de fleste straffesager føre til en domfældelse. Forsvaren, hvis vi nu forestiller os, at det var en forsvar, som de fleste forsvar gør det jo ganske godt, men hvis vi nu forestiller sig, at det var en meget dårlig forsvar, så er det sådan, at lige præcis straffesager, der har dommeren en særlig pligt til at søge, kan man sige, sandheden afklaret. Jeg skal sikre mig, hvad der er sket, så jeg lytter, hvad der er kommet frem, og hvis man så tænker, der er et eller andet, der lyder helt vildt mærkeligt, jeg bliver nødt til at spørge til det og det, så gør man bare det. Så på den måde, så er man sådan ligesom med til at sikre, at også på den måde, at alle er lige, og at alt kommer frem. Hvis du nu ikke sådan havde nogen lov at dømme ud fra, hvordan tror du så, du ville dømme? Altså, hvad vil du lægge vægt på? Jamen, det tror jeg ikke, hvad man vil kunne. Det vil man jo ikke kunne, men nu er jeg jo også opdraget, så det vil jeg have svært ved at forestille mig, men altså, man kan sige omkring de love, som vi har i Danmark,
grundlæggende, og navnlig alle de gamle love, hvis man kan sige det sådan, de er jo udtryk for noget, som er rimeligt, og som jeg godt vil ved med, at langt overvejende del af dansk politi, de vil synes, at hvis man følger de love, så giver det et rimeligt resultat. Det er jo derfor, at det er, som det er. Altså. Og så kan det godt være, hvis vi tager sådan noget som udlændingelovgivning, at det er jo en meget, meget speciel lovgivning, som hele tiden politisk flytter sig. Den bruger vi jo også i straffesager, når der er udlændinge. Spørgsmålet om de skal udvises og sådan noget, det er jo noget, man tager stilling til, hvis man bliver dømt for en forbrydelse, og man er udlænding. Og det er jo sådan en meget speciel og meget politisk lovgivning, fordi det er der jo meget debat om i medierne. Men, så den kan folk jo nok have forskellige holdninger til, men ellers så kan man sige, meget andet lovgivning, det er jo ikke, det er udtryk langt hen ad vejen for noget, som de fleste synes er rimeligt, så jeg tror egentlig, at selvom jeg har svært ved at forestille sig, at man ikke skulle have noget at holde sig til, netop for at sikre, at der er lighed for loven, og at vi alle sammen gør det samme, at man vil langt, man vil nok komme til meget af det samme. Men altså hvis man nu for eksempel sagde, at der ikke var nogen lov, og du så skulle dømme for et mord eller et overfald eller sådan noget, tror du ikke, du må, altså, hvis du ikke havde en guideline, at du måske kunne sidde og føle dig vred på offerets vegne, og så give en hårdere straf? Altså give en hårdere straf måske? Nej, altså jeg tror faktisk, noget af det, der sker, når mange bliver involveret i straffesager, så er det, og det vil jeg også sige, at det har jeg også haft domsmænd, der har sagt. De har sagt, at når de kommer ind, men det er jo noget helt andet at sidde selv, end når man læser om det i avisen. Fordi tit så læser du om i avisen, men så skete det og alt muligt med kaberen, og hvor voldsomt det var. Men man hører ikke om, at hvis nu en mand har slået konen ihjel, at hun har drevet ham til vanvid og været alt muligt, og haft mange mænd ved siden af, eller hvad ved jeg, der kan jo være sådan meget. Der kan være mange ting. Og i øvrigt så ham der manden, han har altid fået bank hele sin barndom, og der er aldrig nogen, der har været sød ved ham, og den første, der var lidt sød ved ham, det var så hende, han endte med at slå ihjel. Altså, tit så er tingene jo meget mere nuanceret, så når vi også har en straffesag, så starter vi jo med, at vi har bevisførelsen. Allerførst så får den tiltalte jo lov til at afgive sin forklaring. Og så kommer der vidner, og så kommer den skriftlige dokumentation, altså hvis der er nogle tekniske beviser, det er det jo tit. Og så når vi er færdige med hele bevisførelsen, det kan man sige, så kan man sidde der, og på det grundlag kan man tage stilling til, om der er skyld eller ikke skyld. Så går vi over til at høre om det personlige forhold. Og det er faktisk sådan, efter dansk lov også, at de personlige forhold, de kan jo spille ind. Det kan være ung alder, eller man aldrig tidligere straffer, man har gode personlige forhold. Hvis man nu er narkoman og har været inde 117 gange, så er det nok ikke så oplagt, at man får en betinget dom. Men hvis man aldrig nogensinde har gjort butikstyveri før, men man er en enlig far med 3 børn, som det var sidst på måneden, når man manglede penge og sådan noget, så er det klart, at han skal jo ikke have den samme straf, selvom at begge dele er tyveri. Så Nå, nu kommer jeg måske lidt ud af en tangent. Hvad var det spørgsmål, det var? Men det var bare om det der med, om man vil, altså det der måske, om man kan, hvis du ikke har nogen lov at dømme fra, jo, det kan blive mere følelser. Ja, og det vil bare sige, det er at tit, når man så kommer til den personlige del, så betyder det tit, at man egentlig, hvad kan man sige, får det der mere nuanceret, hvad kan man sige, syn på, hvordan resultatet skal være. Og jeg vil sige, om man nu får for eksempel 16 år, eller man får livstid, eller i de der drabsager og sådan noget. Altså, bare sige begge dele, det er uendelig langt. Altså livstid i Danmark er jo også sjældent, at det er jo ikke livstid, så det er jo ikke sådan ligesom USA, hvor man kan sidde til evig tid, som jeg har sagt. Men jeg tror faktisk, at man tit får sådan et nuanceret forhold til det. Og selvfølgelig også fordi, at man så ikke kan lade være med at skele til et af de der spørgsmål, du også lagt lidt op til. Hvad opnår man egentlig ved at straffe folk? Altså, det får man måske også en fornemmelse af, fordi man ser jo desværre nogen, der kommer igennem.